Skildpaddemand går væk. Allesammen, det er den mandige hjælp her, og velkommen til afsnit Conan Exiles. Det er et spil, som jeg har glædet mig super meget til, siden jeg har set det første gang på Steam Early Access. Det er lige kommet ud, det er dermed Early Access, og der er også nogle ting, der gør, at det ikke kører helt optimalt endnu. Der er plads til forbedringer, men jeg vil sige, at udgangspunktet er lidt bedre end Ark. Ark har haft alle dage problemer med FPS. Conan Exiles har også lidt problemer, men det er langt bedre optimeret end eksempelvis Ark var, da det kom ud. Så der er altså håb forud, men det er en blanding af Ark og sådan noget som Rust, vil jeg sige. Der er ikke dinosaurer, men der er en lang række forskellige monstre og uhyre, du kan slå ihjel, og der er andre barbarer. Man er en barbar. I kan se, vi er en barbar, der hænger på et kors lige nu, og vi skal lave vores egen barbar. Det går ud på, at vi er en udstødt barbar, der rent faktisk skal overleve ude i vildnæsset, og vi kæmper mod andre typer barbarer og monstre, og vi skal bare prøve at overleve og bygge base og sådan noget. Det er sindssygt nice. Men jeg tænker, at vi starter med at lave en mand her. Der er forskellige racer. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gå med at race. Jeg ved bare, at hvis vi skal lave noget, der minder om en elg, så skal vi gå efter noget, der er sådan lidt mørkt i det, fordi elgen har en brun pels. Lad os prøve at se. Det er et meget godt elgeudgangspunkt, hvis vi skal ligne en elg. Lad os prøve at se. De her ting ved jeg ikke så meget om, så vi tager bare bjerget. Elg og bjerget, det tænker fint. Med hensyn til stemmen, så skal vi have noget, der lyder mest som Præcis, ikke? Jeg har kigget lidt rundt, og jeg tror, det er den her. Yay! Lad os prøve at se ham her. Face. Det kommer til at blive en ond el, den der. Lad os prøve at se. Jeg tror, jeg tager den første. Vi skal være en ond el. Folk skal være bange for os, tror jeg. Hår. Lad os prøve at se. Hvad kan vi få af hår? Den der. Den er rigtig. Den er pivfræk, og hvis vi gør den rød, så er vi sat i med frække. Vi kan også få, er det eyebrows? Jeg synes ikke, det er den store forskel. Ja, okay. Nå, ja, sorry, jeg lige sidder og bøvser lidt. Der kom lige lidt op, åbenbart. Så er der nogle ansigtsdetaljer. Vi skal have sådan et sindssygt bredt ansigt, fordi Ellie er meget bred i hovedet, tænker jeg. Sådan der, det er pivfrækt. Ej, hvor ser vi frække ud nu. Hvad med næsen? Vi skal have sådan en stor, dejlig næse. Vi rigtig kan lugte folk, ikke? Kæmpe næse. Sådan der. Det er en god, dejlig, stor næse. Der kan vi rigtig lugte til folk. Vi skal også have nogle kæmpe læber. Fordi elge, de både lugter og alt muligt. De lugter godt og sådan noget. Og vi skal have store ører, så vi kan høre andre. Øjne, de skal også være kæmpe store. Sådan der. Hvad med... Ja, blå, det er pivfræk. Det kan godt lide. Body features, kæmpe store. Hvad kan vi gøre her? Endowment? I don't know. Jeg kan ikke se den store forskel, kan I? Jeg kan ikke. Max den. Kæmpe bryster. Sådan der. Finalized character. Det der står her er, at vi er en udstødt barbar. Og hvis folk skærer os ned for det her, så kommer de problemer. Vi skipper bare introen, fordi det behøver vi ikke. Vi kan godt. Vi skal bare i gang med spillet. Inden vi går rigtig i gang, så vil jeg bare sige til jer, at hvis I har problemer med FPS, når selv spiller det, så kan I kopiere de her settings. Jeg fandt en guide på nettet, og han sagde, at man kunne pille lidt ved nogle af de her indstillinger, så jeg prøvede at gøre lidt ligesom i Ark, faktisk. Det, der virker til at være problemet, indtil videre, som ikke er optimeret, det er skyggerne, så skyggerne har jeg sat til low. Et andet problem virker til at være effekterne, dem har jeg sat til medium, og jeg har også sat foliage, altså sådan noget som blade til medium. Det gør, at selv når jeg er i områder med masser af vand og træer og sådan noget, som er det, der normalt ødelægger FPS'en, så kan vi holde en nogenlunde stabil FPS på 60, hvilket er rigtig godt, når vi forsøger at optage i 60 FPS. Det første, vi gør her, venner, det er, at vi skal samle nogle materialer, så vi ligesom kan få bygget noget armor og nogle ting. Det vil vi rigtig gerne. Men der er faktisk også lidt her i starten. I kan se herover, der ligger også lige sådan en dejlig stykke med vand her. Der er sådan en lille vandting. Waterskin, som vi kender fra Ark, den man kan have vand i. Det vi starter med her, det er nogle basic recipes. Vi kan lave en hakke, vi kan lave en torch, vi kan lave lidt armor. Men for at lave de her ting, skal vi samle nogle basale ressourcer til en hakke. Der skal vi bruge nogle grene, og vi skal bruge nogle sten. Og til en torch, der skal vi for eksempel bruge noget plantefiber, og vi skal bruge også nogle grene der. Til vores armor, der skal vi kun bruge plantefiber. Så det er ret nice.
Vi kan sige her, vi starter åbenbart med at have et point, vi kan bruge her. Det kan vi bruge til forskellige ting, ser det ud til. Der er strength, der er agility, der er vitality, der er accuracy, der er grit, encumbrance og survival. Survival, det er sådan noget, som laver bål og basale ting, som vi kan overleve. Men i og med, at vi har fået sådan en form for waterskin til at starte med, så tror jeg måske, at vi går med noget strength, så vi kan forsvare os. Hvis vi tager strength, så er der en chance for, at vi sådan hurtigere kan lære nogle recipes, der gør, at vi kan forsvare os lidt mere. Fordi det, vi godt kunne tænke os at gå efter, det er jo, vi vil gerne have et svær så hurtigt som muligt, og en bue, så vi kan forsvare os. Og der mener jeg, at strength er den rigtige vej at gå. Der ligger også sådan en note her med en, der fortæller lidt. Okay, jeg klør lige næsen en gang. Ah, det er godt. Men den note der, en eller anden barbar, der har efterladt sin sidste slurk vand til os, fordi han gider ikke mere, han har givet op. Og det er jo pænt nok af ham. Det er selvfølgelig surt for ham, at han har givet op, men det er da meget dejligt for os, at vi har fået noget vand, kan man sige. Der er også den her tavle. Okay, venner. Næsen, den klør bare i dag, åbenbart. Også lige på den anden side, faktisk. Ja. Men det, ham der gutten med den creepy stemme siger, det er, at det jeg hørte, det var, at vi skulle følge vejen, fordi alle veje fører åbenbart til en by. Og det er noget med, vi skal til en by, ser det ud til. Så det, vi gør, er, at vi følger vejen. Men inden vi gør det, så samler jeg altså lige en masse ressourcer. Vi har rent faktisk også fået level op. Så det kan vi jo godt bruge nu. Lad os prøve at se her. Nu gør vi sådan her. Hvad kan jeg lave? Jeg kan rent faktisk lave en hakke nu. Det tror jeg, det første, jeg gør. Så vil jeg lave noget armor. Og armoren står bare og crafter, mens vi rent faktisk laver andre ting. Så det er ret nice. Men vi har fået level op, og jeg tror faktisk, for en god ordens skyld, så vil jeg bruge noget mere strength. Fordi hvis jeg bruger noget mere strength, så burde jeg kunne komme til at lave forskellige ting. Apprentice craftsmanship. Okay. I don't know. Det kan godt være, at jeg har taget lidt fejl. Det er ikke sikkert, at de der points rent faktisk unlocker recipes. Det kan være, at vi unlocker recipes i takt med, at vi leveler op. Jeg troede måske, de var sådan lidt låst, men det ser ikke ud til at være tilfældet. Okay, så. Men så skal vi bare level op, før vi kan lave det svært. Hvad level skal vi være? Lad os prøve at se. Learn recipes. Den der. Okay, vi skal være level... Apprentice. Vi skal være level 3. Okay, level 3, så kan vi lave et svært. Nice. Godt nok. Lad os se, jeg samler alle de her ressourcer, jeg overhovedet kan. Og I kan se vores mand her. Han har fået en lille fin vest på. En lille fin vest, ja. Og lige om lidt får jeg noget mere på. I kan se nede i højre hjørne, hvad der crafter lige nu. Prøv at se. Så fik vi handsker på. Nu er han i gang med at lave sko. Det er faktisk meget smart, at det bare står og kører, mens man kan fortsætte med at spille. Det var en ting, som kunne være lidt irriterende i Ark, det der med, at man skulle stå meget stille for at fortsætte med at arbejde. Ikke? Det skal man altså ikke her. Der kan man bare give den fuld max gas her. Super nice. Super nice. Men vi har altså en hakke. Og den kan vi sikkert bruge til ting og sager. Det er sådan, at jeg har spillet en lille bit smule. Og jeg har fundet ud af, at når jeg smider bruger hakken på de her sten for eksempel. Ikke? Så kan jeg ikke rigtig mine dem, og jeg ved ikke hvorfor. Min hakke går bare i stykker, efter jeg har hakket i jeg ved ikke hvor længe. Så det er i... I don't know. Det kan være, at gøre noget forkert. Hvis I ved det derude, så er I velkommen til lige at skrive det. Så kan man jo tage et kig på det. Eller jeg kan prøve at lytte til det i hvert fald. Lad os prøve se her. Hvad kan vi lave? Kan vi lave den her? Vi kan lave en økse. Det vil vi meget gerne have. Kan vi lave nogle bukser? Der skal vi bruge noget mere plantefiber til dem. En torch. Den kan vi nok også snart lave. Men når vi får den her økse, så får vi meget nemt at få træ. Fordi hvis vi finder træ, så kan vi bruge øksen på træet. Det kan også være, at det er ligesom i Ark, at vi skal bruge den her på sten. Lad os prøve at se. Det lader ikke til at være tilfældet. Okay. Okay, så I don't know. Men vi skal i hvert fald have en masse ressourcer til at starte med, venner. Jeg vil bare lige sige, mens vi spiller det og hygger rigtig meget, ikke? Hvis I synes under mig, så tænker okay, det her, det virker sindssygt fedt. Jeg er super game på det her. Jeg skal bare se så meget med Alien som overhovedet muligt i det her spil. Så sørg for, at I smider en kommentar, hvor I fortæller mig, at I synes, det er fedt. Og sørg for at smadre like-knappen, fordi så ved jeg, at I vil se meget mere af det her super dejlige spil. Jeg er sådan rimelig hooked på det lige nu. For mig føles det som et helt nyt ark. Altså, jeg er helt vildt game på det. Her nu i hvert fald. Det virker rigtig fedt. Rigtig, rigtig fedt. Så ja. Smed og like-kamp, hvis I vil se meget mere af det her. Så kigger vi på det i hvert fald. Sådan der. Yes. Vi skal følge vejen. Nu er jeg lidt i tvivl om, hvor vi kom fra rent faktisk. Er det den her vej, vi skal? Vi skal følge stien i hvert fald.
Skal vi se, om vi kan lave, kan vi lave de der bukser der? Vi kan lave bukserne, så får vi bukser på. Det er meget godt. Så er der også nogle andre ting. Vi kan lave en fiber bedroll. A mattress of leaves. Okay. Nice. Jamen, så kan vi lave en form for madras. Det kan være, at vi kan bruge den til at sove på. Det tror jeg faktisk, vi kan. Okay. Nice. Ikke dårligt. Jamen, det synes jeg faktisk er et rigtig godt udgangspunkt, at vi kan lave sådan en. Så skal vi bare lige samle lidt materialer, ser det ud til. Ja. Nice, nice. Jeg kan se, at vi er ved at være tørstige, så nu bruger jeg min første slurk vand for den her waterskin. Yes. Jeg har brugt to slurk vand. Kan vi få den her ned? Lad os prøve at se. Smak. Hvad med den her? Ej, det virker ikke, som om vi kan så meget her, vel? Kan vi tage de her bones? Nej, okay. Nå, men det vi skal koncentrere os om lige nu, det er, at vi skal komme hen et sted, hvor der rent faktisk er frisk vand. Fordi de steder, hvor der er frisk vand, der er rent faktisk også mulighed for, at vi kan, at vi kan slå dyr ihjel og monstre ihjel og rent faktisk samle noget mad på den måde. Wow, den er vild, den der, mand. Hold da op. Den har jeg ikke lyst til at kæmpe mod. Ikke lige her nu. Ikke før jeg får mig et svær i hvert fald. Der ligger en deroppe. Lad os lige prøve at se. Det kan være, han har noget loot til at samle der. Der ligger en barbar i hvert fald. Ja. Okay, det han siger ham her, det er, at det har åbenbart været nogle forskellige barbarer, der er blevet overfaldet af monstre. Og han har sat sine mænd til ligesom at samle de basale ressourcer, ligesom vi har gået og samlet. Og han siger, at monstre, de kan ikke så godt lide ild. Så hvis vi laver nogle torches, så skulle vi være sådan rimelig home safe. Så jeg skynder mig bare at lave en torch. De kan åbenbart ikke lide ild. Det er jo meget godt at vide, kan man sige. Men skal vi ikke bare prøve at løbe sådan videre? Fordi det virker som om, hvis vi kommer den vej derover, så kommer vi ind i en form for dal. Tror jeg i hvert fald. Det kunne godt ligne det. Okay, men lad os bare prøve det. Fordi det kunne være rimelig nice, hvis vi kunne få noget vand. Der er bare én ting, vi skal være sådan lidt ops på. Det er, at vi jo altså ikke er alene på det her map. Altså, der er ikke andre spillere som sådan, men der er andre NPC'er herinde. Det vil sige computerstyrede fjender. Og dem skal vi sådan lige være lidt vakse med. Sådan, nu kan vi se, nu er vi herinde. Og der er altså lidt mere frodigt. Der kan være monstre og dyr og sådan noget herinde. Men der skulle også være noget vand et sted. Ja, lad os prøve at se. Måske kan vi gå den her vej. Jeg samler lige nogle af de her ting. Fordi det er altid godt. Der kan vi høre, der er det første monster. De kan ikke lide. Sådan der. Skal vi prøve den her? Prøv torchen. Sådan, tag den der. Så fik vi den. Vi mistede sådan forholdsvis meget liv der. Det er der ikke noget at gøre med. Okay. Nu napper vi lige den der. Der får vi noget hide. Og vi får noget, en eller anden form for kød. Det kan vi sikkert spise. Okay, så vi kan vifte folk væk med den her torch. Nice. Cool. Det er jo meget godt at vide. Fedt. Men vi skal altså lige være level up. Jeg tror, vi er snart level up. Lad os prøve at se her. Jeg tror lige, jeg fælder et træ. Lad os prøve at se. Sådan der. Yes. Fedt. Prøv at se, der er et dyr derovre. Nej, venner, jeg kommer til at få tæt på det dyr der. Okay, de kan ikke lide ild, vel? Væk. Jeg bliver nødt til at løbe væk. Han er sindssyg, ham der. Wow, jeg gik bare for lidt for tæt på det. Jeg er altså blevet level op nu. Du skal bare gå væk. Okay, vi er nødt til at løbe. Kom her. Løb. Vi kan ikke klare ham der. Han er simpelthen for vild. Skildpadde mand, gå væk. Ja, you're the man. Nej, prøv nu her, vi er ude i nørken, du skal blive derinde, hvor det er grønt. Gå nu væk. Okay, det virker som om han er væk nu, fint nok. Det virker godt nu, at vi kan blive level up. Jeg ved ikke om strength er det bedste at tage lige nu. Måske skal vi tage noget survival, bare for at være lidt overlever. Lad os prøve at se. Men nu kan vi bruge den her mercenary, deres unlock. Godt. Med mercenary, så kan vi lave et svær, og vi har de ting, vi skal bruge der. Vi skal sådan set bare bruge noget twine, lad os prøve at se. Er det 10 twine? Sådan der, det skulle være 10. Og så skulle vi kunne lave den her. Lad os prøve at se. Skjoldet, der skal vi bruge noget mere twine. Okay, så vi skal bare lave alt det twine, vi overhovedet kan. Og så håbe på, at der er nok. Det vigtigste er sådan set bare, at vi får sværet. Overlapping with another object or terrain. Okay. Her kunne vi faktisk godt lægge den. Så har vi en fiber bedroll. Hold E for more options. Interact. Okay, nu har vi sat vores spawn point, så skulle vi dø, så spawner vi her. Det er rigtig godt at vide. Så langt, så godt. Lad os prøve en gang. Prøver vi at fortsætte lidt her. Lad os se. Ja. Okay.
Vi skal have noget mad, det er helt 100. Er der nogle dyr, vi kan slå ihjel? Det vil være rigtig rart. Ellers så må vi lige sådan prøve at gå lidt. Lad os se. Okay, ham der, han har set os. Det er helt 100. Ham kan vi slå ihjel. Lad os prøve at se. Ja, ja. Sådan her. Smak. Så fik vi ham. Godt, godt, godt. Åh, det er den, der står deroppe. Men der er sådan en eller anden form for hjorteting. Lad os prøve at se. Kan vi lige... Vi tager lige det her kød. Vi skal have noget mad. Det er lige meget, om det er dårlig mad. Vi skal bare have noget mad. Der gik vores... Den gik i stykker. Okay. Vi tager sværet frem igen. Lad os se. Der må være noget... En eller anden form for bedre mad, vi kan få. Lad os prøve at se. Okay, der er en mere af de der sådan... Zombie-agtige lignende ting. Sådan der. Væk med den. Så tager vi også den. Godt. Fordi så kan vi spise noget af hans kød. Og der er en mere. Så kan vi lige se. Smak, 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 smak. Okay, lad os bare hamstre alt det kød her. Sådan der. Kan vi få det? Yes. Lækker, lækker. Flesh. Feral flesh. Godt. Super fint. Så vi skal skynde os at spise noget af det der kød. Feral flesh. 7. Der fik vi lidt mad. Vi mister også lidt liv på den måde, men det, vi er nødt til at gøre det. Det er et kompromis, vi er nødt til at lave. Sådan der. Super lækker. Nu skynder vi os hen til vandet her, og fylder vores vanddunk op. Godt. Lad os prøve at se her. Oh ja, yeah, baby. Alt det vand. Sindssygt lækkert. Og så kan vi lige stå og regenerere lidt liv her. Måske kan vi endda lave en ny sovepose, så vi kan få spawn point her. Lad os prøve at se. Vi mangler lidt twine. Kan vi lave det? 1, 2. Godt. Så tror jeg måske... Sådan. Så kan vi lave en ny. Fino Bambino, mand. Lækker. Er den der lige om lidt? Tror jeg. Vi laver... Døde vi lige der? Vi er out of stamina. Jeg er lidt sikker, om vi døde, eller hvad vi gjorde der. What? Okay, vi døde. You were killed by yourself. Hvad med soveposen? Den forsvinder. Det er indgangs-use, ligesom i Ark. Okay, så ved vi det. Men vi ved så nogenlunde, hvor vi døde, så vi kan løbe hurtigt derhen og lægge en ny sovepose. Og så kan vi forhåbentlig være der i sikkerhed, bare et øjeblik i hvert fald. Det må vi lige prøve at se. Spurte. Lad os se. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så var det herovre af, faktisk. Lad os prøve at se. Prøv at gå den her vej. Skal vi passe lidt på. Der er den der skildpaddemand flere forskellige steder. Jeg tror, at måske vi kommer, hvis vi kommer for tæt på deres æg, så bliver de sure. Der er en anden stamme derovre. Nej, det går helt galt. Jeg kunne se, der var et bål. Okay, der kommer en af de der. Nej. Nu er vi i rigtige problemer. Vi er nødt til at løbe ned til vandet, så vi kan finde vores svær. Okay. Vi skal have lidt mere stamina. Vi er ved at løbe tør for stamina. Sådan der. Ja, vi er tæt på. Var det ikke hernede, vi døde? Var det heroppe, vi døde? Det var det her i det område, vi døde, var det ikke? Det er jeg ret sikker på, det var. Lad os prøve at se, måske var det herover. Vores ting kan sgu da ikke bare despawn. Ja, gå du væk. Lad os prøve at se, var det herover? Ah! Der er en krokodil! Okay, væk med dig, krokodil. Ja, det skal vi ikke nyde noget af, nej. Okay, hvad er vores ting? Det var da her omkring. Det kan være, det var på den anden side, den der måske. Det må vi lige prøve at se. Synes måske... Ja, du skal ikke slå på mig. Jeg har ikke gjort dig noget. Hvorfor vil alle have mig døde? Jeg har ikke gjort folk noget. Hvad med mit... det er mit lig. Okay. Lad os prøve at se. Loot all. Ja, væk. Der. Sådan der. Sådan, bare dø. Kæmpe klovn. Du skal stadig ikke være ond mod mig. Ja, du kan bare stå og være ond. Det er fint nok. Har du stamina? Jeg tror, vi dør igen. Vi fik ham. Vi huggede ham midt over, venner. Hold da. Så langt, så godt, venner. Jeg tror, vi runder af her. Vi er på toppen. Vi fik vores ting tilbage. I kan godt se, det er et farligt spil. Det er hyggeligt. Det er nice. Kunne I lide det? Smad like-knappen. Kunne I ikke lide det? Så kan I også smide dislike. Men under alle omstændigheder, smid en fed kommentar min vej, så jeg ved, I kan lide det. Ikke? Vi ses, venner. Hej, hej.